Okay, hvad hedder du? Ja, det er Inson Buer. Ja, kan du fortælle lidt om dig selv? Hvad? Kan du fortælle lidt om dig selv? Hvor er du fra? Jeg er fra Bangladesh. Bangladesh? Yes. Nu kom du til Danmark. Din mor er ikke født engang. Den der. Det er rigtigt. Hvor lang tid har du haft kiosken her? 16-17 år. 16-17 år? Godt nok lang tid. Hvornår møder du og Det skal er forskelligt. Nogle gange 8, nogle gange halv 8, nogle gange 6, nogle gange 7. Det er meget forskelligt. bestemmer du selv? Jeg har ikke nogen åbner tid. Jeg har heller ikke lukket tid. Men ja, Sådan. selvfølgelig. Ja. Okay. Også, hvorfor giver gymnasiet ikke så meget? Det er fordi, de kun køber smøger. Og Smøger og 1 kroner slik, mand. Jeg har ikke nogen penge i det. Det er meget små ting. Det er bedre aften. Meget bedre aften. Ja. noget med sådan, kan du mærke, der er noget konkurrence sådan, i forhold til andre kiosker og sådan noget i området? Sådan 7-Eleven og sådan noget. Eller mærker man ikke sådan stor forskel? Jo, den er fakta laver noget. Ja. Ikke i sommer. Ikke i sommer. Nej. Nej, det må jeg bruge for. Så, det går ikke. Det går ikke. Okay. Værsgo. Snakker vi lidt om konkurrence med, også med 7-Eleven og sådan noget. Hvad du tror, der gør? Er det fordi... Men 7-Eleven forlærdom. Du kan sætte der. Du kan sætte forlærdom. Købe 25 kroner derovre en. Du kan få 2 for 25. Og den her koster 20, du får 30 kroner. Alle varerne er 6, 7, 10 kroner forskellige, men det er ikke min udstyr. Jeg har set folk om masser af folk 7-Eleven. Vi har 200.000 omsætning, 4.000 kroner. Tror du, det har noget at gøre med, at de måske også sælger varm mad og sådan noget? At de går der? Ja, det har man. Måske også den her. De skal få en pulser og så en pulser. Ja. Måske det også. Har du nogensinde tænkt over at begynde at sælge samosaer eller et eller andet? Ligesom de gør i andre kiosker? Ikke meget. Men jeg kan godt starte, hvis jeg starter sådan noget ting, så skal vandhænder her. Det skal jeg gøre. Ja. Og så laver vand gøre. Uden vand må jeg ikke lave. Okay. Det. Ja, okay. Måske jeg kan godt sælge næskaffe, men det gider jeg ikke. Hvad tjener du bedst på i butikken? Hvilken vare? Er det sodavand eller cigaretter? Alle dejkervarer, alle mulige andre. Uden Madvarer? Alle dejkervarer, det er penge. Drikkevarer? Også vodka, det er også penge. Ja. Jeg tænkte dig at blive i kioskbranchen, eller? Også den skal leve hele livet. Ja. Mine børn er hele livet. Hvis jeg holder op, og så barn ikke bliver. Ja, så dine børn skal overtage. Ja. De får gratis. Kan jeg få noget gratis her? Nej, det er ikke dig. Nu har jeg handlet så mange år. Hvor er dæmmerne? Men så? Giver du så butikken videre til dine sønner? Ja, hvis de kører, hvis de gider at arbejde. Ja. Hvis de ikke gider det, så er det bare stille. Men jeg går ikke i pension. Jeg er bare lang tid. Jeg går og arbejder til 70, 75, og hvis jeg er klar det. Hvis jeg ikke er klar, og så er jeg stoppet. Men jeg er på pension snart, ikke så længe. Det er noget joint på det. Ja, det gør vi. Står bare. Vi står bare ude foran. Hvad går 7-Eleven? Vi har i går klokken 7 masser af mennesker. Ja, men det Fem polakker, der laver indbud 120.000 væk. fordi vi ikke ser... Har du ikke hørt det? Nej. Ja, i går aften klokken 7. I går? Ja. Masser af mennesker ind i forretning. Så kommer 5 polakker, 3 styr, og 2 går bagløk, eller kun cigaretter og buskort. Ikke noget andet. Lejner. Den her.
Og hvad mere? Og igen. Du siger cigaretter, hvad? Jeg er jo 20 et af emner. Røde et af emner. Det er hjemme. Ja. Det er meget, der sover. Det er noget. Han er ikke knivende. Han siger, han skal slå mig. Ikke? Jeg siger, du skal ikke slå, hvad skal jeg have? Han siger, jeg skal have penge. Så jeg åbner kasser. Og så han er... Og så han tager penge. Han lyver, den var ikke stille. Ja. Men jeg har spurgt ulvemennesker, de gider ikke hjælpe. Så jeg ringer til politi, og så kommer politi. Ja. Sådan. Cool.